Altså, jeg synes, det er så urimeligt, at I forsøger på at få mig til at begå selvmord. Jeg ønsker ikke selv, men ved at I forværrer smerterne. Så, altså der, og netop straffelovens paragraf 157a, altså med tortur, ved at I, ved I ikke har installeret walk-in-badekar, blandt andet. Varmekarbadet er en del af den tværfaglige smertebehandling. Men så frem til at jeg skulle begå selvmord eller dø på anden måde, altså der. Nu har jeg også båndet jeres udseende på nogle af videoer her. Nu kom der en lige, der gik ind der. Så det er altså rart lige at få lagt dem ud på YouTube også, så folk kan se dem. At sådan behandler Tønder Kommune. Jeg ved godt, at det er også efterlignet, at ja, manuskriptet, det er Tøndersagen. Den der institution i Haderslev med mere og mere mærkværdige terapeutiske tiltag, altså mandlige tiltag for pædagogerne sidde der. Jeg ved det godt, de to piger fra Tøndersagen fra landsbyen kloster, vi befinder os i landsbyen kloster nu, så kommunalisation, så at det plejer at være, hvad det Tøndersagen der, så er det, hvad jeg skal udsættes for. Og der. Altså på samme måde som Elisabeth Halkendorf, altså den tidslinje, altså der, det er det samme systemet. Og så skal jeg lige være lidt, altså for at folk ikke skulle mistænke jer for at, altså der med Elisabeth Halkendorf, der, hende der med Abdul-demonstration. Altså sådan, at folk ikke mistænker altså sammenhængen med mere og Elisabeth Halkendorf. Eller som en Elisabeth Hørlyk der, fra hjemmeplejen. Bare for, at folk ikke mistænker, at der skulle være en eller anden sammenhæng. For eksempel samme arbejdsliv eller lignende, som Elisabeth Hørlyk gjorde fra hjemmeplejen. Eller Elisabeth Halkendorf fra Fri og Dulta. Bare sådan, at folk ikke mistænker for det.